Kvinder der ikke får nok og går og savner ordentligt fallers. De går rundt og mangler det der gør dem helt tilfreds. Som superhelt der tænker jeg det bare ikke kan passe. Så dedikerer jeg mit liv til at slås mod alt det dårlige sex der åbenbart er over os. Kriminalitet plager andre om at ordne. Jeg fandt min skæbne og det er det der står i kortene. Jeg slår til når ingen andre kan. De kalder mig for skøbbermand. Jeg har en kommitissemand. Jeg bliver ved til du er min største fan. Bare ring efter skøbbermand, så kommer du igen og igen. 24/7 kan du få mit gummilem. Jeg har hemmelig ID, så du ikke helt ved hvem. Det er der lister op i dig, hver gang lysten melder sig. Grib klokken nu, og jeg tropper op og fylder dig. Så dedikerer jeg mit liv til at slås for seksuel retfærdighed mod alle de mænd, der ikke nås. Så sammen til at sørge for, at deres kvinder får ordentlig huskepligt. Det er derfor jeg er en vinder. Jeg slår til, når ingen andre kan. De kalder mig for skøbbermand. Jeg har en kommitissemand. Jeg bliver ved til du er min største fan. Bare ring efter skøbbermand, så kommer du igen og igen. Læg dig ned, jeg giver dig det som du vil have. Det er ægte kærlighed med dig. Jeg har det bedste job, det lort kan ikke købes for penge. Jeg tager mod hver en opgave, men jeg bliver nok ikke så længe. For jeg skal videre ud og kokblokstande mænd i byen. Fra top til tå i lak og latex, fuck et lækkert syn. Jeg hopper rundt på storbyens tag, uden at forvente at få noget tilbage. En kappeklædt hævner på vigtig mission, der blev sat i verden for at tjene din kone. Deler ud af min lækre korpus, KBH Odense, Aalborg, Aarhus. Jeg er det bedste for sex derhen,